Og som lille skole er jeg skal fortælle jer noget om her som lille skole. Det er et trygt sted at lære, og lærerne giver meget støtte til en, og jeg synes at selv, jeg lærer meget, og de hjælper mig også rigtig meget, hvis jeg får brug for hjælp. Jeg hedder Kajsa. Her på skolen er der altid hjælp at få. Der er mange, der er søde ved en, og der er også mange, der gerne vil være venner og ikke har nogen. Man kan jo altid få hjælp på den her skole. Kajsa, synes du, det er sjovt at gynge på de her gynger egentlig? Ja, selvfølgelig.